Ja, jeg tror det virker. Hallo? Ja, det virker vi på. Hej. Hallo? Hallo. Hej. Jeg Okay, spiller sådan en multiplayer map. det er så hvad den her for noget. Vi har været inde og Pizzereglerne. overkøbe supplies'ene her. Ah, Men også, det regner. Og det regn. ja okay. Ja, okay, vi må kun Hvor... slå uld i stykker og sådan noget, og uld er vores point. Ja, det ødelægger. Ui! Oh, shit! Oh. Det Ja, der er er noget sket noget. lag. Fedt. Der Button. tog et uld. Hey, hvad står der her? Remember 2 minus 20 er lige med et eller andet. Og så skal man også huske 9. Hey! Du gik ud mig. En dum skid. Okay, hvordan skal man komme forbi her? Kig ud i siden. Okay. Ah. Det er fedt. Points retrieve. Okay, den har været en chest. Hey, hey. Gold ingots. Gold Hey, vent ingots. på mig. Hey. Coins. Jeg har fundet noget coins. Uh. Er der flere coins? Jeg har fundet en ladder. Jeg har fundet et ladder. I et mørkt rum. Den jumping puzzle. Der er en jumping puzzle. Hey, hvor er du? Der er krampe i min hånd. Jeg ligger oven i forkert. Hey. Wow. Man. Shit, det Jeg... kan jeg ikke finde ud af. Jeg tror, at de får en ordentlig griner, når jeg finder ud af, hvor elendig jeg Au. er. Prøv at trykke mig det der pressure plate. Du er. Hey, der er uld her. No. Wow. Lag. Så kører det sgu ikke ind. Så kører det ikke vildere. Så lige min race minimap af. Kom så. Hey, man måtte ikke bruge mods. Jeg sagde, jeg tog den af. Og desuden, hvad kan jeg bruge? Det skulle du have gjort til at starte med, helt ærligt. Det eneste, den gør, det er, at den viser ikke hele mappen. Den kan ikke flyve, eller sådan noget. Det kan jeg ikke. Kan ikke flyve. Men stadig ikke. Det er en mod, og man må ikke bruge mods. Jeg har den ikke på nu. Den er af. Jeg prøver at se. Der er sådan en pressure plate. Ja, okay. Jeg din gamle bitch, Ja, jeg vidste. Jeg vidste, det var en trap. Hvad er det en trap? Ej, sikke nu. Og jeg fryser stadig. Yay. Og jeg kommer ind igen. Så kan du bare vente dig. Nej, du har allerede taget goodisen. Nej, jeg har ikke. Det har jeg ikke. Hvad var der så noget i den her chest? Det ved jeg ikke. En enkelt. Hvad? What are you doing? Au. Det er løgn allerede der. Nej. Så falder vi ned i hinanden. Jeg faldt ned i diamond der. Nej. Det her. Nej. Jeg tror folk får en griner med det her. Tror jeg faktisk også. Yay! Det er det, jeg mener. Der er en pressure plate, du bare kan hoppe over. Tak. Er du okay, Daniel? Ja. Kom tilbage. Og hvis I spørger, vi bruger Legend of Zelda Texture Pack, så link til den vil være i description. Ja, jeg bruger bare Defuel, så... Gør du? Brug det default. Ja, whatever. No! Det var sådan her, jeg failede på. Hop! Bollocks. Ej, det går heller ikke så godt med dig, hva'? Jeg skal bare lige være vant til at hoppe igen. Ja, helt ærligt. Lol. Oh my god. Nej, ikke igen. Det går ikke så godt for os. Den første video. Okay. Jeg skal sidde ordentligt.
jeg skal sidde. Det går Den ikke. første Hallo, Christian, det er den første video, jeg sender ud. Er det? Ja. Ah. Christian, jeg er næsten oppe. Det går ikke det her. Jeg er næsten oppe, kig. Jeg er næsten oppe. Ah, helt ærligt, helt ærligt. Jeg er oppe. Det